Tak fordi du mødte ind her til en lille snak. Du er en af dem, der kender og ved mest om stedet. Ja, jeg har boet her i snart 17 år. Ja. Det er et dejligt sted at være. Ja. Vi er 309 lejemål. Ja. Der er, der er et meget bredt beboersammensætning af forskellige etniske aktiviteter her. Ja. Man har roligt. Ja. Folk er glade. Ja. Altså, klinikken har startet jo tidligt der i 1977, mener jeg. Og der så det hele jo noget anderledes ud. Ja. Noget skrabet og flade tage, og siden er byggestandarden jo blevet væsentligt bedre, vil jeg mene. Ja, når man er i det almene, som vi er her, så har man jo 30 år i budgetter, og der er sat af til alt. Lige fra den sidste skrue til tage igen. Ja. Kriminaliteten har aldrig været lavere i Brøndby Strand, som den er nu. Ja. Og en af de meget store ting, man kan se det ved, det er jo, at politiet vil næsten ikke rykke ud til noget mere, hvis der er noget, fordi der er ikke meget kriminalitet. Du har jo arbejdet tidligere som KBU-læge inde i København. Er der nogen forskel mellem at arbejde inde i København eller herude i Vestegnen? Jeg synes, at der i højere grad er en større variation i patienterne. Vi har mange kroniske patienter og ældre patienter, men vi har også samtidig børnefamilierne. Jeg føler virkelig, at man kan gøre en forskel herude. Mange af dem, de skal bare have noget vejledning i nogle små sundhedsforebyggende tiltag, som virkelig kan gøre en forskel hos dem. Tak for din deltagelse. Det var sådan lidt.